Birgitte. Ja. Jens er ny QA-afdeling, og hun er bare, altså, hun er jo min veninde, og du... Du har mødt Birgitte, jeg tror faktisk, du har mødt hende. Hun var med til, sommerfesten sidst i kolonihaven. Kan du huske hende? Hun har lyst hår. Ej, og hun er bare den sødeste, dejligste kvinde. Og Jens, altså, ja, han er ny, og vi er jo nogen, der... Vi har prøvet at snakke med ham og sådan noget, men han er bare sygt kedelig, og... Ja. Jeg har gået på gymnasiet med. Og det bliver så hyggeligt. Og det er med kærester. Så du kommer til at møde dem alle sammen. Det er virkelig nogle søde børn. Og det bliver pissehyggeligt. Altså, det er sådan noget sammenskudsnåde, så vi skal også sådan lige tænke på, hvad for noget mad vi skal have med. Altså, de er jo simpelthen de sødeste mennesker overhovedet. Det kan man... Altså, det må du virkelig ikke være i tvivl om. Galt det der. Skal vi ikke sige det? Hvis jeg laver kartoffelsalat, så køber du noget vin. Okay? Hvad laver du? Ikke noget. Nå, men jeg skal selvfølgelig komme til en assistance til den her printer, fordi det er åbenbart udelukkende mig, der kan finde ud af at fikse den. Og da jeg så kommer derned, ved du hvad jeg så ser? Det eneste, der gav mig, det er, at stikket er faldet. Thank you.
Ja. Hvad laver du?